YouTube, og i dag skal vi spille en spændende kamp. Det var meningen, jeg skulle spille i dag. Men vi fandt ud af, at det var ikke det Swansea endnu. Fordi der er åbenbart lige kommet en kop ind imellem. Men det finder vi jo selvfølgelig ud af. Vi er jo ikke uvenner med over. Nope, men alone. At han skal ikke løbe så meget. Ikke rigtigt? Sort skær. Hvorfor er der lyst? Hvorfor bølger det hele? Wow, det bølger. Okay, vi går i gang. Tryk på at starte kampen. Okay, Laura, du skal lige... Nu går vi i gang. Med det spændende opgør. For helvede, din idiot! Hvorfor tog du bolden frem af Sterling? Puh, Sterling. Puh. I gør, eller? I gør. Vores reservekeeper står, fordi vores rigtige keeper blev skadet. I en træning? Det er klart. Det står. Så spil den dog noget før! Det er Ward. Ui, jeg fik dog hovedet på. Kunne du det? Og så læser jeg sådan Der skulle være frispark, der må det. Jeg er lidt træt i dag. Det er jeg. Det er også hårdt at være YouTuber. Ej. Lidt. Hey, Auen, der er faktisk en eller anden fan af os, der er kommet op til mit fodbold. Hvem er det? Jeg aner ikke, hvad... hvad var det nu, han hed? Jeg tror, han hed... Så vi har en abonnent. Nå ja, jeg kan lige fortælle. Der var en... Jeg sagde jo det der omkring fodbold, at I meget godt må komme op og kigge på. Så var der en, der kom. Hvem var det? Jeg tror, han hed Christian eller sådan noget. Eller nej, ikke Christian. Nå, vi fører ikke noget. Fedt nok. Jeg tror, han hed Nikolaj. Det var det? Nikolaj. Det er ikke nogen, vi kender. Tror jeg ikke. Det er ikke ham, Nikolaj, fra min klasse. Og så... For din. Ja, du har da også Nikolaj i din klasse. Nå ja. Og forresten mig og jeg skal vi gå i planklasse. Du er tæt på. Hvad laver han? Undskyld, vi er rimelig stille, men jeg er træt. Jeg skal koncentrere. Og...
så I må nøjes med gameplayet. Yep. Der er faktisk en lille ting, jeg gerne vil snakke om. Det er omkring vores giveaway, men altså, jeg ved ikke rigtig... Jeg har i hvert fald en blog. Jeg har lavet en video om det. Jeg har lavet en giveaway på min blog. Yep. Du hørte rigtigt. En giveaway på min blog. På Facebook. Og den hedder August Blog. I må godt gå ind og like. Jeg har 300 et eller andet. Måske skal du lige spørge, eller sige, hvad du hedder. Nej, man kan jo bare søge August Blog. Nu kommer den så frem. Det er nok et strandbillede. Og hvis I spørger mig om venner på Facebook, så siger jeg måske ja. Og Måske nej. ja, jeg skal lige sådan lære jer lidt at kende. Før. Så skruer vi Woo! sakkuren. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees Eller and du har ikke holdt en aftale, du skulle ikke løbe så meget. Og der står ikke så meget igen. Det er sådan normalt. Ups. Okay, nu løber jeg ikke mere. Så, hvor lang tid er der filmet? 5 minutter. 6 minutter, okay. Hej, eller YouTube, jeg tror vi stopper den herfra. Kan I have det super? See you. See you!